golfer. Kan du ikke huske mig? Din ven. Hjælp! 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 Nu er det mig, der har brug for hjælp. Hjælp! Hjælp! Iris Video præsenterer eventyr for hele familien. Features and fables will story tell. Each classic creation in new animation. Today's presentation will be Aladdins fortryllede lampe fra klassikeren 1001 nats eventyr. Der er det. Hulen med den hemmelige skat. Pas på. Hør her. Hent skatten til mig. Jeg vil aldrig glemme det. Min dør vil altid stå åben for dig. Du vil altid være velkommen i mit hjem. Altid. Hvad med betalingen? Halvdelen af skatten og din jæses hånd. Du lovede det. Okay. Så er skatten så godt som din. Så hurtigt som et lyn vil jeg kravle op ad bjerget og komme tilbage med den værdifulde skat. Pas på de glatte og stejle klipper. Og ja, husk sækken med rubinerne. Rubinerne, min ven. Jeg vil gerne tage med dig, men passagerne er for smalle for mig. Og jeg må passe på min niece. Så vender jeg tilbage til Bagdad. Husk rubinerne, min ven. Rubinerne, min ven. Ikke underligt, man kalder det dødens hule. Jeg tror, der er en ånd derinde. Jeg må hellere komme væk i en fart. Hvad bilder du dig ind? Jeg skal lære dig at stille for andre. Jeg har ikke stjålet. Jeg har bare hentet det her for en ven. En rørende historie. Læg det tilbage. Nej, kære ånd. Hvis jeg leverer det her til Omar, så får jeg halvdelen af det, samt lov til at gifte mig med hans niece, kære ånd. Og jeg vil gøre alt for at få den smukke Fata. Alt. Selv kæmpe mod dig, onde ånd. Virkeligt. Så pas på. Frygt ikke. Pas på den fortryllede lampe, du har i hånden. Så vil jeg opfylde 3 ønsker for dig. Hjælp! Hjælp! Ånd! Hjælp mig! Grib mig! Dette var dit første ønske, min ven. Vælg nu dine ønsker klogt, min mester. Gosh! En gagolferfugl. Der står skrevet, at den, der gør en gagolferfugl en tjeneste, vil få det rigt gengældt. Du ser træt ud. Kom op på mit tæppe og hvil dig lidt. Nå,
Jeg kan høre, du er sulten, du lykkens fugl. Jeg har desværre ikke meget, jeg kan tilbyde dig. Kun en gammel lampe og en sæk med nogle rubiner. Hey, rubinen! Rubiner som fuglelort. Tusind tak, sender jeg dig, Alla, fordi min assistent og højre hånd er kommet tilbage. Min ven. Og snart bliver din nevø, nemlig ægtemand til din niece. Ja, men lad mig nu først se den værdifulde skat. Du kan tro, det var en spændende rejse, fuld af fantastiske overraskelser. Rubinerne! Jeg gav dem til en gagolfer. Det er utroligt! Du er enig med mig? De forbryder! Stjæle fra fattige sjæle! Forbryder! Din skurk! Din! Ud på gaden og lev en tiggers liv! Hvad med skatten og fatters hånd? Du lovede. Du tror, at min næse skal giftes med en tigger. Her, tag lampen, så kan du lyse dig vej til fattighuset. Hilda. Hilda, jeg hørte det hele. Jeg er ked af det, Fata. Jeg forsøgte, men... Men hvorfor gav du rubinerne til en gagolfer? Det står skrevet, at den, der gør en gagolferfugl en tjeneste, vil få det rigt gengældt. Og han var så sulten. Hilda, du er så venlig. Så god. En dag vil du få din belønning. Det er jeg sikker på. Hvis der bare var noget, jeg kunne gøre for at vinde dig fra din onkel, ville jeg gøre det. Lige meget hvad? Lige meget hvad? Det var det, han sagde. Ikke Hilda? Okay, skaf mig de magiske tøfler fra den grusomme kalif i den blå by. Den grusomme kalif? Den blå by. Det er gennem ørkenen. Ja, jeg ved det. Ørkenen med de onde, dampende ånder. Ingen er nogensinde kommet gennem den ørken. Dampen er i hvert fald god til at have vand i. Brændende damp. Skoldhæt. Det kommer op alle vegne omkring mig. Jorden er i bevægelse. Det koger. Jeg tror, jeg er fanget. Der er kun én vej væk, og det er opad. Men ingen steder er lande bagefter. Hvis jeg falder ned i et af de frygtelige huller, vil jeg ende midt inde i jordens brændende helvede. Denne tur, der startede for Fatas skyld, bliver Hindas endeligt. Farvel, Fata. Farvel. Hey, gagolfer, kan du ikke huske mig? Din ven! Hjælp! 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 Nu er det mig, der har brug for hjælp. Hjælp! Hjælp! Tusind tak, min ven. Nu vil jeg være i den blå by på ingen tid. Dit andet store kalif, det er vinden og lykken, der har bragt dem ind i deres territorium. Her, knægt, hvor kommer du fra? Tal! Fortæl os dit navn.
Skynd dig lidt. Vi kan ikke få noget ud af dem, store kalif. Du må hellere se at få tungen på glid. Ellers har mine soldater deres metoder. De er mestre i at få folk til at tale. Selv den modigste mand taler, når han udsættes for tortur. Min mund er fuld af sand. Ti stille! Ned på knæ, din slave! Ved du ikke, hvad du taler til? Den grusomme kalif. Ja, den grusomme kalif. Måske du nu vil fortælle, hvor du kommer fra, og hvorfor du rejser på den mærkelige måde. For at undgå opdagelse, store kalif. Kan de huske de 40-20 røvere, der kom til vort rige for at stjæle deres smukke, magiske tøfler? De 40-20 røvere. Kan de huske det, store kalif? Kan I huske, hvordan de endte i fjerolie? Jeg tror, han er en spion, store kalif. Kan de ikke huske den tidligere spion, der åbnede portene til vores blå by og lod de fremmede soldater trænge ind for at få fat i deres tøfler? Deres fjender vil gøre alt for at få fat i tøflerne. Ja, måske en spion. Nej, deres højhed. Jeg er ikke nogen spion. Jeg kom ikke flyvende på en fugl for at undgå opdagelse. At undgå opdagelse ligger mig så fjernt, som tænkes kan. Tværtimod, det var min mening at komme til dem, store kalif. Jeg har altid ønsket at tjene den store kalif, som regerer over dette mægtige rige. Deres højhed. Dem, store kalif. Nå, så det vil du have, jeg skal tro på. Ja, Er du blevet mundlam? Nej, jeg er kommet til dette herlige rige for at optræde. Store kalif. Jeg er til deres tjeneste. Jeg er troldmand. Troldmand? Ja, store kalif. Jeg har rejst over det meste af den store verden med min magi. Jeg har besøgt de store byer. Jeg kommer direkte fra Bagdad for at tjene dem og vise dem alle mine fantastiske numre. Jeg har nemlig hørt om deres store godgørenhed til tjeneste. Godgørenhed? Du tager gas på mig. Men okay, hvis du kan underholde mig, så vil du måske finde min godgørenhed. Men hvis jeg ikke morer mig, vil morskaben komme til at gå ud over dig. Forstår du? Ja, store kalif. Hvis skoene passer, vil jeg bære dem. Lad forestillingen begynde. Nå, troldmand, lad os så se, hvordan du kommer ud af denne her. Hey, hvad laver de, mine herrer? Au! Vær forsigtig. Forsigtig? Hvad mener du? De sømmer den bare fast. Kære kalif, luk mig ud. Jeg kender et mægtigt godt korttricks. Tilladelse nægtet. Forstår du, knægt? Alle, som kommer til mit rige, forlader det aldrig levende. Store ånd, gode ånd. Kom og hjælp din tjener, Hinda. Kom og hjælp. Klar!